Tiden jeg er på RC. Jeg har hørt et klip fra Radio 24/7. Okay, hvad handlede det om? Krænker. Nå, okay. Fuck, nu har hun måske noget på mig. Jamen, lad os høre det. Så på arbejde, der er en stærke, hvor de har, han har magt som trussel. Han kan fyre folk, han gør kredit, du er deres befolkning. Far, godt nok skal vi lave mad med værktøj, altså... Ja, vi skal lave mad med værktøj, hej. Men du skal fandme ikke stå og skræmme de små børn, for satan. Undskyld, spiller jeg et ansigtet. Undskyld, sorry. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg har min far tilbage på kanalen, hvor vi laver en ny episode af RC-køkkenet. Showet, hvor vi ihærdigt prøver at lære at lave mad. I dag, der skal vi lave en omelet, men inden vi begynder, der vil jeg kigge på, hvad feedback vi fik fra sidste video fra jer. Den første kommentar kommer fra Hest Sonja 12, som siger, at... Hvad? Undskyld. Grint du hans navn? Nej, selvfølgelig ikke. Slet ikke. Den første kommentar kommer fra Heste Sonja 12. Hvorfor spiller mig hver gang, Christian? Undskyld! Jeg får AIDS nå. AIDS? Hold da kæft, mand. Nu glemte jeg faktisk, hvad det var, hun skrev. Hold nu kæft. Jeg prøver virkelig. Hun skrev, haha, fuck din far er sød. What? Men lige, hvis der står tal 12, er du så 12 år gammel, og du synes, min far på 58 er sød? That's nasty. Det er okay, jeg er ligeglad. Ej, nu skal du fandme heller ikke. Jeg har lige haft min fødselsdag i 2 dage siden. Undskyld. Ja, min far han havde fødselsdag her den 8. april, så kan vi lige få et kæmpe hurra? Ja. Jeg gik hønder! Men jeg kunne ikke rigtig finde andre kommentarer, ikke fordi at de ikke er noget værd, men jeg kunne seriøst ikke finde nogen, der var noget værd at vise. Nå far, du har valgt, at vi skulle lave omelet i dag. Det første, vi skal bruge, er i hvert fald svampe. Jeg mener champignon, sorry. Der er sådan små tissemænd. Far! Pølser for satan. Jeg skal lære dansk, Christian. Nå ja, du skal lære dansk, og så tissemænd åbenbart et meget vigtigt ord. Jeg ved godt, jeg har været i 25 år. På 25 år har du... En kæft! På 25 år har du kun lært at sige tissemænd, eller hvad? Ja. Pølser? Cocktailpølser. Og så kommer det svære ord. Så har vi noget fløde. Flødeskum. Nej, ja, du skal lære os i fløde. Jo. Altså, der er vigtigere ord end tissemand her i Danmark. Og så har vi noget ost. Jo, ost. Og det betyder meget, fordi ost... Det er ost. Ja, altså, jeg var på McDonald's, og der fik jeg en Happy Meal, og så fik jeg den der lille legetøj med. Ja, jeg har 2 af dem. Du er næsten 28 år, Christian. Ja. Tag dig sammen på 11! Skal jeg forklare dig, hvad det er? Det er sådan, at når jeg fortæller mine dårlige jokes, ikke, og, så er det jo ikke altid, at folk de griner, men så kan jeg jo bare gøre sådan her. Det er smart. Ja. Det er fandme smart. Hold for helvede! Ja, det er som min trædukke. Klappa, klappa, gæ, klappa, klappa, gæ. Jeg regner jo med, at du er eksperten i det her. Ja, selvfølgelig, Christian. Jeg har... Jamen, hvad skal vi så gøre? Jamen, jeg har klokken i mange år, Christian, og jeg har været i køkken i mange år. Okay, jamen, det glæder jeg mig til at se. Vi skal lave den her omelet, Christian. Ja, det har vi allerede sagt. Hvordan gør vi det her? Lad mig med at snakke udenom. Ja, lad mig med at snakke udenom. Hvad skal vi gøre? Okay. Hvad skal vi gøre? Vi skal bare tage den der med hånd. Åh, undskyld. Men som forklaret i starten af videoen, der skal vi jo gøre det her med værktøj. Så har vi eggs. Hvad er det? Det ser glubben ud af lort. Hammer? En hammer. Værsgo. Oh shit, det er... Jeg går lige, du gik fra at hammer den fuldstændig til... Jeg vidste ikke, det var så slemt. Altså, det er en hammer. Du kan sgu da ikke bare kaste med æg med din spade. Du bliver ved. Christian, det er ikke mit løg, det her. Ja, det kan da... Det er Ode! Det er ikke min lejlighed! Hold din kæft! Hvad hedder det? Emma, hun er desværre syg, så hun kunne ikke være med i videoen i dag. Okay, de er fandme dejlige. Hvad, kan du ikke lide Emma? Salami er ikke gået til. Ja, bare skift emne. Jeg skal have en skotrækker. En skotrækker? Nej, en skotrækker. Åh. Oh. Har du været i sko, eller? Hvad er sko? De hedder... Skotrækker. Omelet med en dejlig omgang bakterier. Det betyder meget, Christian. For tænder. For tænder? Yes! Det så virkelig forkert ud, det der. Nu skal vi have den her bordmaskine. Åh, Jesus. Skal du til at stikke en kniv derinde i? Ja, er du syg i hovedet? Nej, jeg kan ikke bruge den der. Nej, jo! Nej! Har du ikke planlagt, hvad du skal stikke i? Jeg kan ikke mere. Jo! Nej. Jeg tror, min far er mistet forstanden. Åh, jeg kan ikke mere. Yes! Tog dem begge sammen, Christian? Jeg tvivler. Fuck! Du er en gammel lort. Oh, fuck. Fuck! Gud, det der. Det er fandme ikke sjovt. Hvad skete der? Åh, jeg ved det ikke. Åh, kæft. Yes, okay. Okay, så prøver vi.
så hvem må? Prøv at overveje, hvis folk lige vil have mere af det her. Wow! Prøv at fortælle den, Christian. Du skal ikke snakke med dig om mad. Altid. Jeg ved godt, jeg er ikke så god til at lave mad, og jeg er ikke så god til ingenting, Christian. Nå, du er ikke god til ingenting? Prøv at høre. Fuck off. Hvad skal du bruge til osten? Saks. Her. Okay, jeg beklager, at jeg ikke vidste, du skulle bruge en saks til ost. Nå, du skulle bare bruge den til at åbne posen med. Jamen, det er jo faktisk meget normalt. Hvem har du tænkt dig at dræbe med den her? Nå, du skal bare bruge den til at åbne pakken med. Okay. Yeah. Ta-da! Som om ingen har set en bakke med pølser før. Det er fandme den anden at lave mad i dag, Christian. Det skal det med til... Ja, altså, man skal fandme have det rigtige værktøj for at lave mad de her dage her. Okay. Oh shit! Skal du lave den sidste to? Det kunne jeg da godt, hvis du tør. Du mangler en hammer, Christian. En hammer? Yes, jeg var ikke så... Nej, det er mig, jeg skal give dig, Christian. Det er sådan dig, værsgo. Undskyld. Så sådan der. Nej, Christian. Her, se her. Jeg er ikke så hård, men er jeg klar? Jeg er bare bange for, at jeg rammer min finger. Nej, hold nu. Kom så, er du en mand? Kom der. Wow! Ej, jeg missede den faktisk. Så, se, nu er den smadret. Yeah. Hvad skal jeg så med det? En i affald. Hvad var det det? Ja, det var bare for sjov. Bormaskine! Den er altså ret tung. Og så er den der sko. En sko? Ja, det er den der gul. Nå, en sko. Jeg tror, du sagde en sko. Jeg tror, du skulle til at sætte en sko op i bormaskinen. Hvad fanden i helvede? Det kræver det med lort. Fuck! Okay, fuck it. Så det går vi sådan her. Er det overhovedet sådan en omelet skal se ud? Hvad? Ja, jeg tror. Så vi skal bare åbne den der. Brug ketchupen. Hvor nåede vi til? Den der. Oh shit, lad være. For helvede, jeg filmer! Jesus! Hvem ringer? Det er min lille bror. Fuck ham. Vi skal have den der kød ind i omelet. Og behøver vi at filme det? Altså, hvad kan gå galt fra, at du kan tage det der derover? Ja. Hold din kæft! Hvordan har du tænkt dig at få bacon over? Jamen, det er bare, vi skal bare have den der derover, Christian. Sådan her, ja. Ja, jeg ved godt, det er kedeligt. Hej alle sammen, og velkommen til en dag i MS. Liv. Du kan godt sidde og dø eller dræbe dig selv eller... Wow. Emmas liv består af at spille på hendes telefon dagen lang. Jeg behandler min kæreste godt, gør jeg ikke, far? Yes, godt. High five. Yeah, that's right. Fuck you. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Yes, I fuck you. Er det ikke meningen, at en omelet skal sidde sammen som en form og ikke ligne en klat kartoffelmos? Okay, roligt! Det blev så den endelige omelet. Jeg håber, I er tilfreds med det. Lad mig endelig høre nede i kommentarerne. Nå far, kan du dele det her i tre stykker? Jeg skal ikke spise, fordi jeg har det ikke godt. Ja, du er bare bange for at smage det, ikke? Nej! Ved du hvad, far? Det smager rigtig godt, men jeg må give mig ret i, at det ligner faktisk hundebræk. Jeg vil gerne lige forsvare mig selv, når I endelig begynder at klage over, hvordan maden ser ud. Jeg har kun hamret en champignon med en hammer i den her video. Når hun giver dig det der blik der, ikke? Jeg kan ikke sige... Så lad være med at fortsætte. Jeg kan ikke sige forskel med Emma og omelet. Nå, skal... Wow. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Og så ses vi selvfølgelig igen på onsdag. Har du noget, du gerne vil sige, far, inden vi går? Bahama, hammer, fedt. Jeg kunne sætte dig omelet. Nej, du går kraftedeme ikke.